Lukas Karlsson. Ui, den der, den er altså tordnet ind af Lukas Karlsson. Fortsat spille her i undertalssituationen. Og så finder Lukas Karlsson, der skal træffe beslutningen om, hvor bolden skal spilles hen. Hvor er overtallet? Så river han lige den der ind, Lukas Karlsson. Ja, så ved Lukas Karlsson, det er lækkerier imellem bak og fløj. Ja, det der, det er endnu en klasse scoring. Han kan altså bare noget, der virker, Lukas Karlsson. Lukas Karlsson, hvad bliver afgørende for det her nederlag for jer i dag? Jeg synes, vi lavede lidt for mange fejl og mistede lidt fantasien i angrebsspillet. Og så spiller Odense en fin kamp, synes jeg. Vi har mange gode spillere. Så det er bare at sige tillykke med, at de kom på tavlerne. Det ser ud som om, at det begynder at vente, at de spiller 7-6. Har I ikke fantasien, hvad skal man sige, til at løse det? Hvad siger det, Angermann? Det ser ud som om, at det ændrer sig ved 7-6 spillet ved Aarhus. Har I ikke midlerne til at ændre det? Ja, altså, det synes vi selv, at vi har, men det lykkes ikke i dag. Og Odense er svært hold at spille imod. Det kan mange ting, og han her høje bakken i Odense får en meget god dag. Ja, lad os bare gå over til ham. Tak skal du have, Lukas Karlsson, Anders Krav og Martinus.